Nu sniger vi os op på toppen for at nyde udsigten. Vi befinder os nu på toppen af Fisketorvets indkøbscenter og kigger over på den anden side af vandet til Amager. Men meget af udsigten den er efterhånden blevet fjernet, fordi der er opført en masse huse her. Men vi har stadigvæk en meget sød lille perle. Det er det lille hus, der ligger der med det røde tag. Man tror, det er en kirke, men det er det ikke. Det er noget af kommunens til elektricitet. Og så ligger der et gammelt skib, som bliver brugt til beboelse. Man håber, at det kan blive liggende, for det ligger jo pragtfuldt, og der er adgang for alle ud til den lille pynt. Som nabo, der har man skrot i jernpladsen, og det er et spørgsmål om, hvor længe den får lov til at blive liggende der. Helt over i baggrunden, der bor Morten, det er Nokken. Kokken på Nokken. Det er her et eller andet sted. Det er så udsigten mod nord. Stadigvæk op på Fisketorvets indkøbscenters øverste etage med et kig ind mod Langebro og Knippelsbro. Men også her kan man se, at husene de har taget en del af udsigten. Har kun Pete Seeger og sang Little Houses on a Hillside virkelig været kommet på sin plads. Lad os se, hvad vi kan se her tættere på. Jo. Her er der ikke nogen, der generer, når telelinsen er på. Fra nordenden, der har man så en finere udsigt. Den går helt over til Tivoli. Man ser rådhustårnet. Godanhus, det store høje. Du kan se den bygning, der ligger her. Det er... Hvor er den henne? Nå, den var der ikke. Så er vi over Vesterbro. Jeg glemte lige at nævne SAS-hotellet Arne Jacobsens hotel. Upsa. Og så er det, vi kører lidt til venstre. Og lidt til venstre. Så er bygningen kommet på plads igen, som jeg ikke kunne finde før. Se, der er lige ved at være der. Der er den. Det er planetariet ved Sankt Jørgensø. Udsigten her, det er mod Valby. Hele den lange gade, der løber her langs husrækken derovre, det er Ingerslevsgade. I baggrunden, der kan man se blandt andet skorstenen over fra Carlsberg, den lille, som er snoet med drager på, et rigtig flot. Det er den mindste til venstre, og så kommer den tre rørskorsten fra kraftværket, og her har vi den gamle maltsilo, som bruges som administrationsbygning i dag. Hvis vi nu kører lidt her til højre, så har vi Zoologisk Haves tårn i venstre side af billedet, og vi har det gamle Kongens Bryghus silo, som nu er indrettet til beboelse og kontor. Sådan. Her kan vi bare nyde en udsigt ind til Amager, hvor vi har til højre den høje tårn. Det er Frelsers Kirke. Hvor er den nu blevet af? Der er den. Og Islands Brygge på den anden side.
hvor der er havnebad om sommeren. Det er lige her omkring. Ja, ja. Men det er for koldt at bade nu, og man må vist heller ikke. Det gjorde der ikke, så nu bliver det til den rullende trappe. Og dem er der flere af. Uha. Det er måske mere spændende at bruge dem. Og så er der det for nogle Carlsberg-drenge, der hænger i luften der. Det ser ud som om, det er nogen, der spiller, hvad hedder sådan noget? Rugby. Carlsberg Rugby Boys. Ej, nu kom elevatoren alligevel derover. Så er vi nede i stueetagen i vandoverfladen. Så er jeg ude i den friske luft. Fy for søren. Hvad er det, der lugter af her? Nå, jeg synes nok, der var noget, der var ved at brænde. Det er brændte mandler. Her på bådudlejning. Kajak kan man leje om sommeren. Robåd. En lille jolle med påhængsmos. Og så kan man tage sig en dukkert her fra badeanstalten. Og har en meget flottere udsigt indover. Byen til. Med os siden